hedder Thomas Pedersen. Jeg kommer fra Otiom. Det vi laver i Otiom, det er et lokaliseringsprodukt til at finde personer med demens, som kan finde på at vandre væk og sikre, at de bliver fundet igen. Samtidig med det, så skaber det også tryghed for pårørende og plejepersonalet, sådan at det kan frigive tiden til ikke at skulle være bekymret hele tiden og holde øje og kontrollere, til at skabe mere frihed, fordi der skal også være plads til bevægelse, og vi skal være os selv. Det er det, jeg laver til dagligt. For os i Otiom, der er samarbejde og deling, det er vores DNA. Det er det, vi gerne vil gøre. Vi vil gerne skabe produkter sammen med brugerne. Vi vil gerne tage ny teknologi ind og bruge det sammen med partner. Så vi er startet på baggrund af deltagelse sammen med vidensinstitutioner og kommuner og aktører. Og det vil vi gerne fortsætte med. Så jeg så SocKETs som en god mulighed for at skabe øget samarbejde og deling af viden, som co-creation det er all about. Ja, helt bestemt. Jeg er helt sikker på, at det vil være med til at løse de udfordringer, som vi ser, at samfundet har i dag, hvor vi netop er presset på ressourcer og skal løse mange opgaver. Der bliver vi nødt til at tage de digitale værktøjer og teknologi i brug til at frigøre os, så vi kan fokusere på de ting, specielt inden for pleje og omsorg, at vi kan frigøre os fra administrative opgaver og ting til, at vi kan bruge tiden på det der er vigtigt. Så vi bliver nødt til at have teknologi til at hjælpe os, og vi bliver nødt til at dele data mere på tværs, for ellers så finder vi ikke frem til de gode løsninger. Jamen, jeg er fast overbevist om, at det altid er brugeren, der kan både fortælle, hvad kravene og fortælle om behovene, i hvilken sammenhæng produkter skal løse dem. Så jeg er helt sikker på, at borgerne kan give den rette kontekst, og har man ikke den, så kommer man oftest til at gå efter sine egne prioriteter. Det vil altid være synspunkt fra markedet, fra brugerne, til hvad det er, der skal løses. Der skal vægt højere end ens egne interne prioriteter. Så jeg tror, at borgerne vil komme og fortælle, hvor behovet er, og så skal man prioritere den vej fra og løse dem først, fordi det er helt sikkert det vigtigste, og så skal man prioritere derefter.